Ladies and gentlemen, please make some noise for... Ja, goddag, velkommen. Jeg hedder Thomas Vig. I dag skal vi snakke om Blu-ray-afspiller. Den er jeg faktisk meget glad for, fordi den afspiller næsten alle meter til UG. Den vejer 7,8 kilo og er fra Panasonic, og den hedder 9000. Lillebroren hedder 820, og lillebroren vejer 2,2 kilo. Men den her 9000 vejer 7,8 kilo. Den er en lidt tung sag, den her. Man kan virkelig mærke forskel. Og det er 2-lags chassis, at det ikke skal stå og ryste. Rigtig god, både til Blu-ray, YouTube, CD'er osv. Den kan ikke køre Super Audio CD, men der har jeg heller ikke en eneste af. Det den er speciel, hvis vi starter med billedet, det er, at den laver det rundt, i stedet for lige linjer. Så laver den buet, så hvis nogle ting er buet, så bliver det utrolig rundt. Helt ned i små detaljer. Det er der ikke nogen andre Blu-ray-afspillere, der gør. Det er helt unikt. Så billedet er godt på mit 86-tommer fjernsyn. Det giver utrolig blød, behageligt billede. Man kan se det efter nogle timer, at øjnene er ikke trætte. Det føles som et rigtigt billede. Et rigtig naturligt billede. Ikke prøve at overgå noget eller et eller andet. Naturligt blødt billede, og det ses utrolig godt på et 86-tommer fjernsyn, som jeg har. Men det er ikke derfor, jeg har købt den. Det er en fed Blu-ray-afspiller i særklasse. Er der nogen bedre? Ja. Men så skal du op i nogle endnu højere priser. Og jeg synes ligesom, vi var nået til et højt level. Og det gør den via den der HCX-processor, som er bygget ind i det her chassis. Den har et helt specielt analog kort bagi. Kort til udgang. Og det er også dem, jeg bruger. Jeg kører analog over til min forstærker. Den har et helt specielt drev, som kører meget glidende ud og virkelig tung. Det er ikke sådan noget vibrerende, som jeg ser på rigtig mange andre Blu-ray-afspillere. Det er ikke sådan noget nervøs, tynd, som kører ud. Den kører virkelig solidt og stille og roligt ud. Den er ikke lynhurtig eller noget. Ikke med drevet i hvert fald. Med YouTube og alt muligt andet kører fint og flydende og smooth derudad. Det er rigtig lækker. Og menuen er en hel videnskab for sig. Men hvis man tager det stille og roligt i hver sin step, den er nemlig delt meget dejligt op, som jeg viser her i videoen, så kan du tage dem ligesom i step, og det er meget lige første gang så kan man lige få et chok, og så tager man bare stille og roligt en ting ad gangen. Og så kan man starte med toppen, og så tager jeg det, og så er man færdig med det, så videre. Lyd, billede, harmoni en gang, og så videre. Bup. Og så er du færdig, og så kan du software-opdatere den. Og jeg har software-opdateret den der effekten, og det er vel snart lige under et år siden, tror jeg. Der er ikke sket nogen nye software-opdateringer, så det kommer ikke tit og ofte, men det kommer, når de har lyst, og når der er skabt noget godt. Så det er virkelig eftertænkt. Men det er lyden, jeg har simpelthen købt den her for. Den har en fantastisk analog plade bag i sig, som når jeg for eksempel streamer for YouTube musik, og det er yderst svært at streame for YouTube. YouTube skærer og behandler lyden
når du loader noget op, og det har jeg selv oplevet hver gang. Så når noget lyder godt, også i det redigeringsprogram, så når du loader op på YouTube, så lyder det noget dårligere og score. Det skal man hele tiden prøve at tænke på. Men alligevel er det lykkes en del guitarister og andre ting også at loade noget, som jeg slet ikke forstår, hvordan de kan loade det op. Så godt. Full range. Og det kan, fordi min router står lige om bag kort afstand hen til min Blu-ray-afspiller, og så streamer det, og så ude i min forstærker, og så ude i højtaleren. Og det lyder absurd godt. Ja, det er meget, meget svært at forklare. Og det lyder godt. Jeg har fantastisk billede og fantastisk lyd. Kan afspille rigtig meget. CD, Blu-ray, DVD. Dog ikke Super Audio CD, men jeg har heller ikke en eneste af dem. For YouTube, rigtig flot. Du kan også streame fra andre servicekanaler med noget digital lyd. Men det har jeg ikke, det vil jeg ikke betale for. Så den kan spille alt det, jeg har derhjemme og på nettet, altså YouTube. Og det lyder guddommeligt, absolut i high-end. Så det var en gennemgang af min Blu-ray-afspiller, 9000, 7,8 kilo, virkelig tung tanks, som er bygget til, jeg ved ikke hvad, man skulle tro, at det var bygget til at bygge en bro, eller bygget til dig, for dig, med kærlighed. Ladies and gentlemen, please make some noise for